Den var vi ikke brug for. Nå, det var... Skal vi kabre? Vi Nej, kabre. det er ikke Vi så ikke vi tager ham. Skyd ham Han er først, satan. flink. Jo. Kan vi ikke Det skyde på er ham Iris, sådan han her har afstand? været bøgen hele dagen. Jamen prøv lige, han autosejler sikkert. Hvis han autosejler, så går den begynder den at fuck lige om lidt. Nej, nu, vi kan ikke... Tag nu ham der, han står stille. Tag ham! Han har så... Så. Kom her! Kom her! Nej, Okno! Okno! Så er det nu. Jo! Bare lad ham være. Skal vi lade ham være? Oh my god! Skyd ham på det. Druk ham, Okno. Tag fat om ham. Jeg kan ikke gøre noget, mand. Han er for langt nede. Der var nogen, der knockdownede ham. Bliv ved med at knockdown ham, så drukner han. Han ryger helt ned på bunden, når I knockdowner ham. Jeg har lidt ondt på... Han er dernede, han er helt nede. Han er for langt ned til vi kan skyde efter ham. Man kan jo Efter ham, ikke... Fumle. Ja, efter ham Fumle. Bare en knockdown lige så Er han død? Død der.